Velkommen. Dette er min makker Peter, og vi vil lave en øvelse, der giver mere stabilitet for hele kroppen, og især for skuldrene. Denne øvelse hedder Butterfly Reverse, omvendt sommerfugl. For at lave denne øvelse skal vi bruge 2 motionselastikker. Vi stiller os i denne position stabilt med god afstand mellem fødderne. Så trækker vi bagud, meget stille, 10 gange på samme tid, så der er mere spænding i midten af elastikken. Okay, jeg tror vi starter. 10, 9, man kan gøre det med en åben håndflade, hvis man vil. Man skal ikke læne sig for meget bagud, ryggen skal være lige. Hvis makkeren er enig, kan man rykke længere bagud, så der er lidt mere afstand imellem os. Kan du mærke det, Peter? Bare en smule mere. 5, 4, de sidste 3, 2, og den sidste holder vi et øjeblik i slutningen af positionen. Hold, og langsomt tilbage. Okay, tak. Dette var den første øvelse, omvendt sommerfugl, i stående position med en makker. Her er næste øvelse med en makker, Peter. Vi står ved siden af hinanden med en halv eller en hel meters afstand. Det afhænger af deltagerne. Og du kan se, at elastikken er ret spændt her i midten. Vi bevæger os udad 10 gange på samme tid. Og vi husker vejrtrækningen. Okay, er du klar, Peter? Så starter vi. 10. Og langsomt tilbage. 9. 8. 7. Det er vigtigt for denne øvelse, at man ikke roterer hofterne, men at man roterer overkroppen. For musklerne i ryggen, især den nederste del af ryggen. Okay, de sidste 4, 3, 2, og den sidste holder vi et øjeblik, Peter. Okay, og langsomt tilbage. Færdig. Og senere er der en øvelse, hvor vi skifter position, så vi får en god balance på begge sider af vores ryg. Okay, tak. Den næste øvelse i vores film er en øvelse til at øge styrken, især i ryg og arme. Vi skal bruge en motionselastik. Vi folder den på midten, og så løfter vi op til denne grundposition. Let bøjet knæ, ikke sådan her og heller ikke sådan, men i en midterposition. Herfra kan vi trække den nedad, indtil den rører vores nakke og op igen. Elastikken skal hele tiden være spændt. Pust ud. Gør det langsomt og kontrolleret. Sørg for, at elastikken er spændt hele tiden. Den må ikke være sådan her i slutpositionen. Det er for lidt. Her er så vores næste øvelse. Nu lægger vi os på gulvet på vores madras. Vi skal ikke bruge andre redskaber for at lave denne øvelse. Øvelsen hedder omvendt sommerfugl i liggende position. Vi gentager 20 gange, og det er en øvelse for hele kroppen, men især for skuldrene. Der er fokus på stabiliteten, samme hastighed og bevægelsen i skulderen. Du skal spænde i benene og i ballerne, og så løfter du overkroppen, mens du kigger ned i gulvet. Så løfter man bare albuerne 20 gange, mens man kigger ned i gulvet. Hvis ikke du kigger ned i gulvet, så kommer du til at bøje ryggen for meget. Okay, det her er godt, synes jeg. Så løfter du op og ned, uden at røre gulvet. Og med en åben hånd, sådan her. Okay, 19, 20, og slap af. Den næste øvelse ligner meget den omvendte sommerfugl. Vi bliver i samme position. Løft fødderne og vær forsigtig, for det er en øvelse, hvor vi bruger hele kroppen.
Det vil sige, at hele kroppen kommer under pres. Vi skal have vores fødder i denne position, ikke sådan her. På den her måde har vi kontrol over benene. Vi løfter overkroppen op og kigger ned i gulvet. Forskellen er, at vi løfter armene væk fra os selv, fremad. Åben hånd og langsomt tilbage. 20 gange. Lav øvelsen langsomt og koncentreret. 19. 20. Hvis du vil have mindre intensitet, så nøjes du med at strække armene halvt ud. Det er helt okay. Høj intensitet, lav intensitet, men også her skal du lave 20 gentagelser. I vores næste øvelse bliver vi på gulvet med ansigtet nedad. Vi skal svømme uden vand. Alle kender den. Vi starter første trin, andet trin og løfter overkroppen, og så gør man sådan her. 20 gange med store bevægelser, så du kan nå frem til øen. Okay, men hvor er vandet? Kig på bunden af vandet. 19, 20, og du er sikkert i land. Det er en strand, det der. Velkommen. Vores næste øvelse er til gavn for ballerne, de dybere liggende muskler og ryggens nederste muskler. Det er meget enkelt at udføre denne øvelse. Lig på siden med et bøjet knæ på gulvet. Læg en hånd foran din mave og en hånd her. Og så løfter vi benet op i luften, langsomt og kontrolleret, som du allerede kender det. Og hvis du vil gøre det helt korrekt, så skal skulderen, hoften og anklen stå i en lige linje. Et punkt af skulderen, et punkt af hoften og det sidste ved anklen. 15 gange er målet for denne øvelse, og så skifter vi side. Du skal løfte dit ben så højt op du kan. Og når du går ned med benet, må der højst være 5 cm til gulvet. Hvis du lægger dit ben helt ned, er der en pause, og musklerne får en pause, og så er øvelsen ikke effektiv. Så hold benet oppe 5 cm, og så løft op. Hvis du vil, kan du lægge dit hoved ned på gulvet. Men hvis du har dit hoved i denne her position, så kan du bedre se himlen, fuglene og solen. Den næste øvelse er også meget nem. Du skal igen ligge på en madras på gulvet. Øvelsen er god for ballerne og også for bevægelsen og fleksibiliteten i hofterne. Jeg vil vise det for dig. Lig på ryggen med armene tæt ned langs kroppen. Så løfter du bagdelen op og ned, og forhåbentlig får du bagdelen godt op. Når du går ned, skal du have 2 cm til jorden. Ingen kontakt med jorden. Så hold bagdelen oppe i luften. 14, 15. Okay. Så holder vi en pause i vores øvelser. Den her er slut. En anden øvelse er for vores mave, så vi øger styrken. Det er de muskler, der ligger over for dem i ryggen, så det er vigtigt også at gøre noget for vores mave. I denne øvelse skal du ligge på ryggen, løft benene op i en 90 graders vinkel og kryds fødderne. Løft så din højre albue mod dit venstre knæ og langsomt tilbage. Pust ud, når du løfter op til siden, og kom langsomt tilbage. Hold albuerne ude i en helt åben position.
Hvis du vil variere øvelsen, så den bliver nemmere, skal dine fødder røre jorden. Øvelsen bliver nemmere, men det er de samme muskler, der aktiveres, og det har samme effekt. Og til slut, 14, 15, så lægger du dig ned og slapper af. En af de vigtigste ting for aldersgruppen 50+, er at vedligeholde fleksibiliteten af kroppen. Det er grunden til, at vi laver nogle strækøvelser til sidst. Jeg viser dig her en ud af mange øvelser. Det er i en stående position meget enkel. Du krydser benene, så tager du din ene hånd og albue op over dit hoved, så læner du dig til siden og trækker med din anden hånd. Stående i denne position trækker du vejret dybt og langsomt 3 eller 4 gange. 2 gange, 3 gange. Og så kommer du langsomt tilbage til udgangspositionen. Så går du til den anden side. Træk vejret ind. Lige til dette område 3 eller 4 gange. Det er op til dig. Hvis du vil, kan du lukke dine øjne. Og så kommer du tilbage igen. Så, det føles godt for mig. Og jeg håber også, det føles godt for dig. Jeg håber, du nød alle disse øvelser fra Movie. Ha' en dejlig og solskinsrig dag. Farvel.